Personligt tror jeg jo meget på resocialisering og navnlig på forebyggelse i form af at prøve at få fat i de unge mennesker tidligt nok. Vi ved jo for eksempel, at det, at de går ud, det at de begynder at pjekke, holder sig fra skolen og sådan noget, det er den lige vej ud i kriminaliteten. Er det rigtigt? Det er rigtigt. Hvis man derimod kan holde dem i klassen, de behøver ikke at være fagligt dygtige, men bare det, at de andre siger, jamen Jesper, han hører til sammen med os. Han er ikke så god til det. Han kan godt spille fodbold jo, så han er fint nok. Bare det, at de bliver i klassen og er en del af det samfund, om jeg så må sige, det er så vigtigt for resocialiseringen. Jeg hedder Jeppe Hedeå, jeg er formand for Kristendemokraterne, og i den her podcast-serie, der spørger jeg, er de klassiske værdier væk fra vores samfund, og hvad skal der til, for at vi kan få dem tilbage? Sammen med gæster fra forsvaret, videnskaben, erhvervslivet, det politiske, så spørger jeg, hvordan bygger vi et samfund, der ikke er værdiløst, men værdifuldt? Velkommen til Værdier i modvind, Jeppes jagt på Danmarks sjæl. Ja. Yes. Ja. Ja, det er åbenbart en af nøglerne i det her podcast, det er, at man skal være rimelig tæt på de her mikrofoner. Men jeg glæder mig jo over at læse din bog her, at der er et stort retfærdighedsgen i dig. Ja, det tror jeg på. Det tror jeg, det bliver enig i. Altså, det er jo nærmest kommet fra fødsel, ikke? Altså, jeg er jo opvokset i et socialdemokratisk hjem. Ja, det er du jo. Hvor vi jo altid, børn fik at vide, at man hjælper de svage, og at den stærke støtter den svage, det gavner alle, og sådan noget, ikke? Og man skal hjælpe dem, hvis de er i vanskeligheder. Og tingene skal være rimelige. Alle skal have en ordentlig behandling, ikke? Ja. Men skal vi ikke, hvis det passer produktionsholdet, gå i gang? Så går vi i gang, Eva. Ja. Jamen, i dag skal det handle om retfærdighed, fordi det er en af de klassiske dyder, som jeg mener er kommet i modvind. Ikke kun som juridisk retssikkerhedsprincip, men som en moral, kultur og institutionelt samfundsbærende fundament. Jeg kan ikke forestille mig nogen mere kvalificeret end at udfolde denne værdi end dig, juraprofessor emerita Eva Smith. Hjertelig velkommen til. Tak fordi jeg måtte komme. Du er, det diskuterede vi lige, men vist nok Danmarks første kvindelige juraprofessor. Du er debattør, du er forfatter. Du har gennem årene insisteret på lighed for loven i praksis og retssikkerhed. Du har advaret mod systemer, der mister deres integritet. Du har insisteret på, at staten aldrig må vende sig fra ret og fairness, og at magt aldrig må stå uanfægtet. Det glæder jeg mig rigtig meget til at dykke ned i med dig. Jeg har simpelthen glædet mig til i dag. Men vi starter lige med 5 hurtige, svære ja- og nej-spørgsmål. Det er du med på, ikke? Det er jeg med på. Kan et samfund fungere uden en fælles forståelse af retfærdighed? Nej. Er alle lige for loven i Danmark? Nej. Kan noget være uretfærdigt, selvom det er lovligt? Ja. Kan retfærdighed gradbøjes? Nej. Wow. Har du altid handlet retfærdigt selv? Nej. Nå, det var en blandet pose bolsjer, det her. men endnu en gang. Jeg skal jo være ærlig. Ja, jeg skal være ærlig. Kan du ikke starte med, Eva, med din store erfaring i det her retfærdighedshejs, og fortæl mig, hvad mener du egentlig, at retfærdighed er for noget i et demokratisk samfund? Retfærdighed er jo først og fremmest, efter min mening, lighed for loven. Altså, at vi alle sammen bliver behandlet ens, og efter de samme retningslinjer. Og derfor er staten jo en meget vigtig medspiller. Så jeg har jo med stort bekymring set af den europæiske menneskerettighedskonvention, som jo hviler på retfærdighed, at den er kommet i modvind hos politikerne, især på grund af udvisningsspørgsmål. Og
Det er jo som om, de ikke helt forstår, at retfærdighed gælder alle, om jeg så må sige, også dem, vi ikke bryder os om. Vi har alle krav på retfærdighed. Og jeg er virkelig bekymret ved at høre politikere, og socialdemokratiske politikere, sige, at vi kunne måske træde ud af konventionen, og så melde os ind igen, når de bestemmelser, vi ikke bryder os om, dem kan vi så lade være med at tiltræde. Fordi hvis du først begynder at pille ved den europæiske menneskerettighedskonvention, så vil alle de andre lande jo også pille ved den. Nogle bryder sig ikke så meget om ytringsfrihed, nogle har nogle andre domstolene, vil de måske gerne gøre lidt ved, og sådan noget, og så falder det fra hinanden. Men hvorfor er det egentlig så vigtigt for et samfund, at vi er en retsstat? Jeg tror, det er vigtigt for vores egen fornemmelse af, at vi lever i en tilfredsstillende verden, eller hvordan man nu skal udtrykke det, at tingene er i orden, og vi kan stole på, at vi ikke bliver udsat for ting, der er helt urimelige. Og derfor så føler vi os trygge og synes, vi har det godt, og er ikke bekymret for vores børns fremtid, fordi vi stoler på, at i det her samfund, der hjælper vi de svage, og der sørger vi for, at alle har det godt, eller i hvert fald så godt, som de nu kan have det, og får den hjælp, de har brug for. Men den der retssikkerhed, eller retfærdigheden i samfundet, det er jo to ting egentlig, den prøver at ramme. Det er jo dels, at staten ikke forgriber sig på sine egne borgere, men det er vel også, at vi ikke forgriber os på hinanden. Ja, jo, men det vil jeg nu ikke kalde, altså det, at vi ikke forgriber os på hinanden, det er selvfølgelig retssikkerhed i en forstand, fordi man bliver beskyttet af domstolene, men man kunne også tale om retsfølelse, altså fornemmelsen af, at tingene går rigtigt for sig. Men til gengæld må jeg nok sige, at det med staten, det er jeg virkelig, virkelig meget bekymret for, fordi jeg synes, at der har været nogle meget kedelige eksempler på, at borgers retssikkerhed bliver trådt under fode i de senere år. Og hvis jeg skal komme med nogle eksempler, så vil jeg sige sådan noget som Findsen-sagen. Findsen blev totalaflyttet i tæt på et år. Og totalaflytning, det er der mange mennesker, der ved, men totalaflytning, det betyder altså, at nogen låser sig ind i dit hjem en dag, hvor du ikke er hjemme, så kommer man rundt alle vegne og anbringer mikrofoner, måske også kameraer, men i hvert fald mikrofoner, og det er alle vegne. Det er soveværelser, det er badeværelser, det er stuen, det er dine børns værelser, det er det er et voldsomt indgreb. Det er et voldsomt indgreb. Og når jeg taler om det med folk, så er der mange, der siger, gud, det troede jeg ikke, man kan kunne i Danmark. Og der er selvfølgelig også retssikkerhedsgarantier imod det. En byretsdommer skal godkende indgrebet. Men hvis man prøver det i sådan en situation som Findsen-situationen, så er det værn ikke meget værd. Fordi der står så rigsadvokaten, der står lederen af PET og lederen af FE, og de siger alle tre, han er simpelthen farlig. Og byretsdommeren kan jo godt se, at sådan en som Lars Findsen, som så at sige kender alle de hemmeligheder, der findes i Danmark, hvis vi ikke kan stole på ham, så går det galt. Og så skal hun så tage ansvaret for at sige, nej, jeg synes ikke, I har nok på ham. Vi bliver nødt, vi kan ikke. Det er en svær gruppe af mennesker at stå overfor. Det er virkelig en svær gruppe, og fordi alternativet er så forfærdeligt, hvis hun nu vælger galt, hvis hun nu siger, det, I har ikke nok, og det så viser sig, at de har ret, så er hun jo kan hun være skyld i forfærdelige ulykker, og derfor kan jeg godt forstå, hvis hun tænker, der er nok ikke andet at gøre, end at acceptere den der totale overvågning. Så må vi jo se, hvad der kommer frem. Men når nu vi snakker om jura sådan helt generelt, så er det vel ikke en eksakt videnskab, er det det? Nej, det er det ikke. Der er en række skøn hele vejen, og det er jo også dem, der kommer frem, når man laver love, fordi det er til, så står der, hvis det ville være utilfredsstillende, eller hvis det ville være for stort et indgreb, hvis indgrebet i forhold til det, de skal beskytte, ikke står i mål med indgrebets alvor, for eksempel. Og der er jo så en dommer, der skal sidde og vurdere, hvor ligger den der linje, ikke? Ja. Hvad kan vi, og hvad kan vi ikke? Så det er ikke nogen eksakt videnskab.
Har du kigget på, om kunstig intelligens vil gå ind og påvirke det juridiske system og dommernes arbejde i fremtiden? Har du set på det? Jeg har set lidt på det, men altså, problemet er jo stadigvæk, at uanset at vi har nogle love, og uanset at vi har nogle bestemmelser og en retspraksis kan sådan noget IA jo godt gå ind og læse, så er det jo stadigvæk sådan, at uanset at der er en retspraksis, som siger, og selv på områder, hvor det er sådan meget, altså for eksempel færdselsloven, ikke? Mm-hmm. Der er bestemte rammer for, at du vil typisk i den og den situation idømme det og det. Men stadigvæk, så har vi jo brug for dommeren til ligesom at vurdere, okay, han kørte over for rødt, hvorfor gjorde han det? Hans kone sad bag i bilen og havde vejer, ikke? Ja. Altså, der vil altid være situationer, som hvor du ikke bare kan bede IA om at kigge på det. Nej, men når man nu snakker om retfærdighed og magt, for lige at gå lidt tilbage til det, hvad sker der så, når politikerne indskærper lovgivningen? Mister den dømmende magt så nogle gange sin plads, hvis politikerne går meget ned i detaljer om, hvordan der skal dømmes, minimumstraffe og den slags? Altså, er det et problem? Ja, jeg synes, at både minimumstraffe og maksimumstraffe i og for sig er et problem, fordi det tvinger domstolene ind under nogle rammer, hvor jeg egentlig synes, det var bedst, hvis de havde det frie skøn, fordi du kan ikke lovgivningsmæssigt forestille dig alle de situationer, der eventuelt kunne opstå. Mm. Du kan prøve at sige, at det går nok det her, ikke? Det er i 99% tilfælde er det okay, men så er der altså lige 1%, hvor der sker noget, som lovgiver ikke kunne forudse. Jeg er jo meget bekymret for den detailledelse, der foregår fra Christiansborg. Altså helt generelt i vores samfund. Det gælder politiet, det gælder domstolene, det gælder men også vores offentlige organisationer, hospitaler og skoler osv. osv. Jeg synes, jo mere man detailleder, jo mere fjerner man den selvtænkende direktion i de enheder, og man fjerner jobglæde, og alting bliver bare snævret ind, og den enkelte medarbejder og fagekspert føler sig bundet. Men der er jo en særlig bekymring omkring tredelingen af magten, hvis de grænser de begynder at udviskes, så Christiansborg går hele vejen ned igennem det dømmende system og ud i det udøvende magtorgan, så er der vel også et retfærdighedsproblem der? Det er klart. Altså indtil videre har domstolen og navnlig Højesteret jo stået meget fast på, at de afgør selv deres sager. De er ikke afhængige af, altså PET har jo forsøgt at i flere af de der sager, Samsam-sagen, Findsen-sagen, ligesom at sige, men domstolen må bare acceptere vores vurdering af, at det her, det er afgørende for Danmarks sikkerhed. Og der har Højesteret jo meget klart sagt, det gør vi ikke. Vi vurderer selv de her ting, og adskillige gange, for at sige nærmest hver gang, hvor de har været op imod PET, så er de kommet med en ruling, der siger for eksempel, Findsen-sagen skal ikke foregå for lukkede døre, for den handler stort set om det der kabelsamarbejde, som vi kender i hele Danmark. Ja. Altså, der er jo ikke noget hemmeligt i det, ikke længere i hvert fald. Så de har jo sådan set, og i Samsam-sagen også, har de jo sagt, at I kan ikke skyde jer ind under en princip med, men vi udtaler os hverken for eller imod, om folk er agenter. Vi kan jo se, at denne her mand er i fare for, eller er blevet dømt i det justitsmord, vi sidder og taler om. Naturligvis kan I ikke skyde jer ind under det. I er nødt til at erkende, at han faktisk var agent. Ikke? Så jeg synes, domstolen, især Højesteret, har stået meget fast på domstolens principper. Nu sagde du indledningsvis her, at alle ikke var lige for loven. Ja. En af de problemer, jeg kan se, det er forskellen på ressourcestærke ofre, om man så må sige, for retssikkerheden, og ressourcestærke. Ja. Det meget ressourcestærke menneske kan hyre de dygtigste advokater i verden, og dermed stå rigtig godt på spillepladen. Den socialt udsatte Socialgruppe 5 individ har måske ikke nogen som helst ressourcer til at gå op imod myndigheder eller staten. Og vi ser det jo i ekstreme tilfælde i skat, hvor skattesager, der har staten bare uendelig dybe lommer, når det gælder Rigsadvokaten, Poul Schmidt og de der, de kan bare bruge løs mod den almindelige borger. Hvad er det for et problem, og hvordan kunne man eventuelt løse det? Findes der en løsning på det? Altså, jeg må sige, at i et vist omfang findes der løsninger. Når det drejer sig om straffesager, så er det faktisk sådan,
at alle de dygtigste strafferetsadvokater, de er beneficieret af forsvaret. Det vil sige, at de bliver betalt af staten, og det vil sige, at du kan vælge frit mellem alle de dygtigste forsvarer i Danmark. Det er klart, det kan være, at de ikke har tid, det kan være, at de synes, at din sag er for lille til, at de gider. Men som udgangspunkt har du faktisk et frit valg, hvilket jo er i USA er systemet jo et helt andet, som du siger. Ja, det må du nok ved at sige. Der er det helt anderledes. Men det mener jeg virkelig er et værn strafferetligt. Ja, strafferetligt. Så er der andre sager, som skattesager. Der må jeg så sige, at det er rigtigt, at staten har dybe lommer, men der er faktisk nogle advokater i Danmark, som formentlig er skrappere på straffeproces end anklagemyndigheden. Og derfor hjælper det ikke så meget om de dybe lommer, for de har ikke den specialviden, som de allerdygtigste advokater har, og som de folk, der har mange penge, derfor kan. Men er der ikke noget om de dårligst stillede mennesker i Danmark har vel ikke adgang til de samme ressourcer? Det kan være, at de så heller ikke har så store skattesager, kan du sige. Men... Nej, men det er da under alle omstændigheder ikke rimeligt, at folk, der har mange penge, kan sno sig ud af en eller anden skatteretlig vanskelig situation, mens folk, der ikke har nogen penge, måske har en rigtig god sag, men de kan ligesom ikke stille noget op imod systemet. De kan ikke rigtig finde nogen, der vil hjælpe dem, og de har ikke ressourcerne til at engagere en dygtig advokat. Så det er da et problem. Og nu er jeg selv formand for Københavns Retshjælp i mange år, hvor vi har nogle jurastuderende, som sidder og rådgiver folk gratis. Og der kan man jo gå hen og få noget hjælp, men jo ikke til at føre selve sagen. Du kan få at vide, om din sag er god, om de vurderer, at den er god og sådan noget. Du kan måske få en beneficieret, du kan måske få fri proces, men jo ikke nødvendigvis hele vejen. Nej. Og ikke nødvendigvis med en super dygtig advokat. Nej. Så der er en forskel der, og det bliver vi bare nødt til at erkende, og så må man arbejde videre med at finde løsninger, hvor man ligesom kan hjælpe dem, der ikke har de der ressourcer. Altså studenternes eller Københavns Retshjælp, som det hedder nu, det er en vej, men hvis du bor på Lolland, at du kan ringe i telefonen, men du får ikke den samme, at du kan ikke komme med dine papirer, du kan ikke komme med din huslejekontrakt og sådan noget. Ikke? Du er lidt stok. Så det er svært at udligne den forskel, der er der. Hele den tiltro, som vi har til retsstaten, altså det er vel på en eller anden måde noget dybt fundamentalt i vores samfund. Hvad sker der, hvis borgerne mister tilliden til institutionerne? Det ville jo for mig være en katastrofe, hvis vi ikke længere havde den tillid, som vi jo heldigvis stadigvæk har til vores institutioner, til vores domstole, til vores politi for den sags skyld. Ikke? Altså, målinger viser jo, at danskerne i almindelighed har meget stor tiltro til det danske politi. Så har der selvfølgelig været nogle kedelige sager. Men hvis du sammenligner det, jeg har arbejdet europæisk med retssikkerhed og menneskerettigheder, der kan jeg jo se, at de ting, der foregår hvor politiet voldtager folk, og vanvittige ting, og er beskyttet ovenfra, ikke? Det kender vi jo slet ikke i Danmark. Den der sager har vi gudskelov ikke. Nej. Så på europæisk plan har vi, og endnu mere på verdensplan formentlig, har vi et rigtig godt politi. Når vi nu snakker retfærdighed sådan helt generelt, hvad er så formålet egentlig med at opretholde retfærdigheden? Er det noget med at straffe, hævne, genoprette, resocialisere? Hvor ligger vi henne på det spektrum? Fordi vi ser jo også et eller andet sted en befolkning, som sidder og kigger ind i systemet, og som måske mere tænker på hævn, eller hvad man skal sige, retfærdigheden ske fyldest, om man så må sige, end de egentlig tænker på, at offeret måske også er et menneske, eller forbryderen også er et menneske, og har brug for noget genopretning i sit liv. Altså, hvor ligger retfærdigheden henne i hele det der spændingsfelt? Personligt tror jeg jo meget på resocialisering, og navnlig på forebyggelse, i form af at prøve at få fat i de unge mennesker tidligt nok. Vi ved jo for eksempel, at det, at de går ud, det at de begynder at pjekke, holder sig fra skolen og sådan noget, det er den lige vej ud i kriminaliteten. Er det rigtigt? Det er rigtigt. Hvis man derimod kan holde dem i klassen, det behøver ikke at være fagligt dygtige, men bare det, at de andre siger, jamen Jesper,
Han hører til sammen med os. Han er ikke så god til det. Han kan godt spille fodbold jo, så han er fint nok. Bare det, at de bliver i klassen og er en del af det samfund, om jeg så må sige, det er så vigtigt for resocialiseringen. Og jeg tror, fordi jeg kan huske, mens jeg var formand for det kriminalpræventive råd, der blev jeg bedt om på et eller andet en radiokanal, jeg slet ikke kendte der kl. 10 om aftenen, og snakke om de her ting. Jeg tænkte, det går helt galt. Altså, der kommer jo alle mulige mærkelige folk der siger, hold kæft, mand, det er meget godt, hvad du siger, men folk skal sgu bare straffes, når de har lavet noget. Men til min store undren, så at sige, alle var meget positive og sagde, vi skal gøre noget, vi skal hjælpe de unge mennesker, vi skal sørge for, at de ikke kommer på den vej. Vi skal ikke holde dem fra arbejdspladserne, når de har været i fængsel. På min arbejdsplads, der er vi et sjak, der er enige om, at når de har udstået deres straf, så skal de også have lov at komme tilbage. Wow. Det var virkelig en øjenåbner for mig, og der var så meget en forståelse. Og så spurgte jeg bagefter, altså, har I taget alle de kritiske ud og bare lavet de der folk, der var enige med mig, komme igennem? Så sagde de, nej, det havde de faktisk ikke. Og den ene kritiske, der kom igennem, han var også den eneste kritiske. Ikke? Og det kom meget, meget bag på mig, at de var så indforstået med, at de er en del af vores samfund, og når de udstod deres straf, skal de have lov at komme tilbage. Og der synes jeg jo desværre, der er kommet en lidt anden opfattelse nu, altså at de der begår alvorlige forbrydelser, det vil vi ikke have noget med at gøre. De skal straffes, ikke alene skal de have en fængselsstraf, men når de kommer ud, så er der også en række steder, de ikke må komme, fordi vi gider ikke have med dem at gøre. Det synes jeg nok er... Hvad er det, vi mister der, Eva? Er det noget... Jeg er jo ude af det der kristendemokratiske miljø med alle de der kristne værdier, og der siger man jo, at alle mennesker er lige værdifulde. Høj som lav, kriminelt som retfærdig, skatteydende og på social overførselsindkomst. Alle mennesker har lige stor værdi. Ja. Og det er så integreret i vores tænkning omkring al politikudvikling osv. osv. Hvad betyder det, når man lige pludselig begynder at gøre forskel på folk på grund af deres baggrund, eller etnicitet, eller deres oprindelsesland, eller hvad det nu måtte være? Hvad er det, der er på spil der? Jamen, jeg synes jo, vi alle sammen mister noget, hvis vi begynder at placere folk i grupper og sige, den gruppe brød virksomheder, men den der gruppe, det kan være, at de kan finde på et eller andet, ikke? Nu kommer der 4 indvandrerdrenge ind i toget. Jeg må vi til at skifte kopé, ikke? Altså, det er så dårligt for de drenge der at opdage det der, og det bringer dem videre ud i kriminalitet. Og jeg kan huske, at vi havde Søren Pape på besøg på universitetet, mens han var justitsminister, og så er der en, der siger til ham, jamen, ved du godt, at strengere straffe ikke hjælper på kriminaliteten? Ja. Så siger han, ja, det ved jeg da godt, men det her, det er jo politik. Ja. Og det er jo, altså, politikerne regner ligesom med, at det er det, folket gerne vil have. Det er jeg langt fra sikker på, det er, fordi vi kan jo også se det, der er jo domsmænd med i alle straffesager, domsmænd eller nævninger, og det er jo ikke sådan, at de er meget hårdere end dommerne. Det er jo ikke sådan, at de sidder og råber, nej, han skal have 5 år, hvis dommeren siger, at 1 år er tilstrækkeligt. Så er de jo meget, måske vil de kunne sige, han har også han har en læreplads, og mester har sagt, at hvis det bliver mere end 1 år, så kan jeg altså ikke så kan han ikke regne med at få en ny læreplads hos os. Det er altså meget, meget vigtigt, at det her unge menneske får en læreplads. 9 måneder, det synes vi nok, ikke? Så de har den der fornemmelse af, at det skal også være ordentligt. Det er også et menneske. Det er også selv forbryderen er et menneske. Nemlig, ikke? Og han skal også, nu er han er kommet ind på den der læreplads, det er fuldstændig idiot, han så begynder at smule hash ind. Hvad tænker han på? Men han er kun 17 år, ikke? Ja. Så lad os nu give ham den chance. Lærepladsen er villige til at vente 9 måneder på. Jeg har altid sådan, når jeg har svært ved at holde af mennesker, det kan være i erhvervslivet, hvor der er nogen, der er for barske, synes jeg, eller for krævende, eller for egoistiske, eller for urimelige, eller i politik også for den sags skyld. At hvis jeg har meget svært med at finde kærlighed til dem, så sætter jeg ligesom min søns papansigt op på dem. Ja. Og så begynder der at åbne sig nogle nye tankemønstre i mig. Måske han er bange, måske han har en mindreværdsfølelse, måske han sidder i klemme, måske der er nogen, der presser ham, måske pludselig begynder jeg at lede efter nogle formildende omstændigheder. Nogle formildende omstændigheder og nogle motiver, som er forståelige. Ja. At det ikke bare er et ondt menneske. Ja.
Det er at det er et uheldigt menneske, eller et presset menneske, eller hvad det nu måtte være. Og det har tit hjulpet mig til at finde sympati for mennesker, som jeg ellers havde haft vanskeligt ved. Men det er jo klart, tror du, der er en eskalerende effekt? Altså hvis vi begynder at bøje retssikkerheden, kan du sige, mod særlige grupper, og give dem særlig ringe vilkår i retssystemet. Ja. Tror du så, det vil have en afsmittende effekt på andre områder? Er det det, du er nervøs for, om det så vil smitte af på andre områder, sådan, så vi lige pludselig i toget begynder også at gruppere mennesker i hudfarve eller et eller andet? Ja, det er jeg virkelig bekymret for, at vi har nogle fordomme, og hvis de bliver understøttet, for eksempel af vores statsminister, der siger, de der indvandrerdrenge, ikke, de kan finde på alt muligt. Og hvis jeg ser en indvandrerdreng, for slet ikke at tale om flere indvandrerdrenge, så bliver vi forskrækket og tænker, de vil os nok ikke noget godt. Altså jeg kan huske, det er lidt ligesom det der med min søn, en tidlig morgen, første nytårsdag, dagen efter nytårsaften, i hvert fald, jeg passede min søns 2 små drenge, og vi gik ned på en legeplads der ved 10-tiden. Og så kommer der hen over legepladsen, gående sådan en flok 13-14-årige knægte i, mange, 10 eller sådan noget, ikke? Og de går sådan, fordi når man lige er 13-14 år, går hen over en legeplads, ikke? Og jeg synes simpelthen, de så søde ud, ikke? Så jeg siger til den første af dem, godt nytår, siger han så. Og så råber den bagerste, hvad sagde hun til dig? Hun sagde, godt nytår, sagde han så. Og så stoppede de jo alle sammen, og ville gerne gynge børnene og sådan noget, ikke? Og jeg tænkte, de får for lidt af den slags venlige bemærkninger, ikke? Fordi måske vi skal have en kampagne, der hedder Kram en mørklødet. Kram en mørklødet, ja. Men det er jo oven i købet. Altså, Kram en muslim. Kram en muslim. Altså, Eske Willerslev har jo også sagt, I skal gifte jer med de der indvandrere, fordi vi har alt for meget indavl i Danmark, hvis vi skal have nogle kvikke børn. Skal vi altså have noget... Hvad er det? Det er ham, der er sådan noget genforsker. Ja. Men tror du i den forbindelse, at vores åndsfrihed er under pres? Altså, jeg synes, jeg oplever mig selv øve mig i at være meget tolerant over for nye indtryk, og noget, der måske udfordrer min sædvanlige, retfærdighedsfølelse. Jamen, her der er nogen, der gerne vil leve deres liv på den måde, det prøver jeg at være nysgerrig omkring, og åben omkring, og tolerant omkring, og jeg opdager næsten altid noget godt i det. Jeg lærer altid noget af det. Men nogle gange kan jeg godt føle modsat, at nogle af de nye bevægelser, der strømmer ind over landet af forskellige art, er meget militante. Ja, det er også rigtigt. Og intolerante. Ja. Og så bliver jeg sådan lidt modsat, så siger jeg, så vil jeg ikke, have, jeg vil sige intolerante. Nej. Altså, men det har måske ikke så meget med retfærdighed at gøre, det ved jeg ikke. Kom bare, hvis du har. Jo, det synes jeg et eller andet sted, det har. Fordi de der bevægelser, de burde jo ikke være i et åbent demokrati som vores. Der burde de jo ligesom sige, okay, der er nogle spilleregler her, vi har ganske vist nogle meget faste holdninger omkring dit eller dat, men der er nogle spilleregler, vi er nødt til at følge i et demokratisk samfund, og det gavner mig dybest set, og det gavner det samfund, jeg er i. Ikke? Så jeg synes også, det er ubehageligt med folk, der har sådan nogle meget faste meninger om det ene og det andet. Altså, det er jo fint med kvindefrigørelse, men jeg synes også, det kan gå over gevind. For eksempel var jeg nu til Københavns Universitets årsfest, og Københavns Universitet har i 100 år haft et mandskor. Det måtte ikke synge, de plejede at synge til årsfesten. Det måtte de ikke, år skulle det være et blandet kor, ikke? Det synes jeg på en eller anden måde, det er at overdrive lidt, ikke? Altså, en gammel tradition, og et mandskor lyder jo utrolig flot. Ja. Så, jeg synes, det er rigeligt at ofre på ligestillingens alter, at det nu ikke må findes mere, og hvis det havde været et kvindekor, så var det jo ikke sket. Der kan godt være lidt uretfærdighed. Det kan der nemlig godt være. Bygget ind i de der meget aggressive bevægelser, når de først går helt balalaika. Men noget af det, som også kan være fremstå ret aggressivt for mig, det er, når medierne går ind i en sag, og nærmest dømmer på forhånd. Ja. Altså, de tager en vinkel, de tager en part i sagen, og markedsfører ligesom rigtig benhårdt den vinkel. Ja. Hvor i ligger problemet der?
Jo, problemet ligger jo der, at den modparten kommer ikke rigtig til ord. Man hører ikke rigtige synspunkter fra den kant. Man hører kun én, om jeg så må sige. Og det er jo derfor, at sådan en som... hvad er det nu, han hedder? Han er politiker, han er tiltalt for noget børneporno. Hvad er det, han hedder? Han hedder Sass Larsen. Det gør han. Han hedder Sass Larsen, og han følte sig jo på en eller anden måde, fordi han syntes, han var dømt på forhånd, og så folkestemningen kaldet til at skrive en bog, som ligesom skulle fremføre hans synspunkter. Og det synes jeg er usundt. Der synes jeg, alle må holde sig tilbage. Altså, ingen er skyldig, før han er dømt, og så må vi lige se, hvad retten siger, før vi kaster os ud i det og dømmer folk på forhånd. Fordi det blev jo sådan noget underligt noget med, at så havde han skrevet sådan og sådan i sin bog, og et underligt forsvar, han havde der. Men han bliver jo presset, han bliver jo ramt, han bliver jo, tænker, han må forklare sig på en eller anden måde, ikke? Og det lykkedes ham så ikke, og det er også svært at se, svært at forstå hans forsvar, men det er bare meget uhensigtsmæssigt at føre den slags i pressen. Det skal helst foregå i retssalen, hvor alle synspunkter kommer frem, og hvor vi ved præcis, hvad er det, manden er tiltalt for, og kan det holde, eller kan det ikke holde, ikke? Men den der folkedomstol, den der lynchning af pøblen, som vi har set i USA, hvor man lynchede sorte, der var løbet væk fra deres slaveejere, og hvad vi ellers har haft af elendigheder igennem tiden. Hvordan i alverden stopper man sådan noget? Altså medierne har jo deres ret, føler de, til at oplyse, og de er den fjerde statsmagt, og de er alt muligt... Ja, man kan jo kun appellere til det, må sige, men det er fuldstændig rigtigt, I er den fjerde statsmagt, og netop derfor, så må I forsøge at holde en fair linje, hvor I ligesom sørger for ikke at hive den ene part frem. I bliver nødt til også at høre modparten. I bliver nødt til at sikre jer. Og nogle gange gør de det jo også, og nogle gange så skriver de, at vi har forsøgt at komme i kontakt med den og den, men han ønsker ikke at udtale sig. Og så må man sige, så kan man jo ikke sige, så kan I ikke bringe historien, fordi så ville alle folk jo bare kunne undgå, at ubehagelige historier blev bragt ved at sige, jeg vil ikke udtale mig. Så det er en svær balance, synes jeg. Men nogle medier, det lykkes jo for nogle medier at holde deres sti, i hvert fald nogenlunde ren, ikke? Men selvfølgelig er det svært. Og jeg synes, det er så, hvis det er men jeg synes sådan set, det er okay at gå ind og forsvare eller hjælpe folk, der på en eller anden måde er kommet i en udsat position på grund af de statslige myndigheder og den måde, de har opført sig på. Ikke som den der kvinde fra Fyn, Nadine, hvor man pludselig fandt ud af, at hun var slet ikke dansk statsborger, når det kom til stykket. Ikke? Og den undersøgelse lavede man jo, fordi hun havde skrevet et læserbrev, hun var kommet en udtalelse på Facebook, tror jeg, som støttede palæstinenserne. Og hele det der er jo også, det er jo bundrådent, synes jeg, at vores statsminister ringer til justitsministeren, og justitsministeren ringer til Rigsadvokaten og siger, du skal rejse nogle sager omkring de der folk, der er positive over for palæstinenserne, ikke? Fordi det er jo terror i virkeligheden, ikke? Så kommer der en række domme, hvor der er langt flere frifindelser, næsten 50%, hvor du normalt kun har 10%, hvor de bliver frikendt. De bliver frifundet af domstolen, ikke? Og det er jo meget ubehageligt at have en straffesag imod sig. Det er ikke noget, statsministeren blander sig i de der ting. Det er meget voldsom topstyring, og egentlig dybest set en opløsning af den tredelte magt. Nemlig, ikke? Heldigvis har vi så stadigvæk domstolen, der kan skubbe imod, ikke? Og holde fast ved, at de er nu domstolen, og det er dem, der bestemmer, hvem der er skyldig, og hvem der ikke er skyldig i dette land. Men det er da et ubehageligt pres, de bliver udsat for. Og jo helt urimeligt over for den der stakkels kvinde, som har troet i 20 år, hun var dansk statsborger, har haft dansk pas, og altså lige pludselig så, ja. Men sådan som jeg har forstået det oldgamle princip om retfærdighed, nemlig øje for øje, tand for tand. Ja. Det synes jeg var lidt barskt første gang, jeg hørte det, men jeg har efterfølgende forstået, at man allerede dengang havde nogle eskalerende hævntogter, om man så må sige. Ja. Så
en mand slog hvis en fra ens landsby slog en anden mand ihjel fra en anden landsby, så kom de tilbage og slog 10 ihjel. Ja. Altså det var for ligesom at stoppe det at man sagde øje for øje, tand for tand, har jeg så senere forstået. Ja. Modsat vil jeg så spørge dig, der er jo også noget, der hedder nåde. Ja. Du har vel i domstolene brugt ordet benådiget. Ja. Hvad betyder det? Ja, det betyder jo, at uanset at nogen har brudt reglerne, så siger man, at de havde så gode grunde til det, eller det er så forståeligt, eller vi forstår deres situation, så måske skal de slippe bil, måske skal de have en betinget dom, måske skal de ligefrem frifindes, fordi de har handlet, de har godt nok brudt loven, men de har haft en rigtig, rigtig god grund til det. Ikke? Og det synes jeg jo er et godt princip at have, men det er klart, det kan for nogle mennesker føles uretfærdigt, især hvis der er en modpart, man siger, men hvad med ham ikke? Nu får han ikke erstatning, nu får han ingenting, fordi I har sådan en forståelse for gerningsmanden. Så der kommer retfærdigheden jo lidt på spil, om man så må sige. Hvad skal der til, og hvad skal der Ja, til? fordi vi har vel en befolkning, som forventer, at samfundet ligesom tager sig af retfærdigheden. Ja. Jeg så en folkelig opstand mod nogle drenge, som havde brugt en chattjeneste til at lokke to homoseksuelle mænd ud i en baggyde et eller andet sted, for så at banke dem sønder og sammen. Ja. Og det fik de så en måneds fængsel for. Og der synes befolkningen så åbenbart i al tydelighed, at det var for lidt. Ja. Men hvordan finder man noget, som altid er retfærdigt i strafudmåling? Det må da næsten være umuligt, tænker jeg. Det er faktisk næsten umuligt. Det er meget nemt altid at forstå nogen, der siger, at det var ikke nok, eller det var for meget, eller hvordan det nu. Men jeg har jo oplevet, da jeg var formand for det kriminalpræventive råd, der har jeg jo oplevet folk, jeg husker tydeligt en mor, hvis barn var blevet dræbt, ikke, der sagde, ved du hvad, jeg er ligeglad, hvad straf gerningsmanden får. Men hvis I kan gøre noget, så en anden mor ikke står i min situation, så er det, I skal gøre. Og det synes jeg, det var et meget voksent synspunkt. Ikke? Ja. Det var ligesom... hun havde mistet sin søn, ikke? Men hun sagde alligevel, det der er vigtigt, det er, at vi handler fremadrettet på en måde, så det ikke sker igen. Altså, hvor det var mere primitivt at sige, om en, der dræbte min søn, han skal have mindst 10 år i fængsel, ikke? Hvad er min søns liv værd? Og sådan. Det var der også mange, det er der selvfølgelig mange, der siger. Men jeg synes, det var meget ganske imponerende, at hun ligesom kunne sige, det er det, I skal gøre. Ikke? Her til sidst, Eva, du sagde oprindeligt, eller i starten, der sagde du på de hurtige ja-nej-spørgsmål, de ubehagelige spørgsmål, der, så sagde du, kan noget være uretfærdigt, selvom det er lovligt? Kan noget være uretfærdigt, selvom det er lovligt? Så svarede du ja. Har du et eksempel på det? Ja, det kunne jeg sådan set godt give dig et eksempel på. Hvis for eksempel du har et lån i banken, og så kan du se, at jeg skal pensioneres om 10 år, og så går du ned i banken og siger, hvad skal jeg betale, så det lån er ude af verden om 10 år. Og så siger den pågældende bankmand, du skal betale 1.000 kroner om måneden. Det gør man så. Så kommer dagen, hvor man bliver pensioneret, så går man ned i banken og siger, nu det er lån vel ude af verden. Så siger bankmanden, for pokker, jeg kommer til at lave en fejl. Du skal også betale 2.000 om måneden. Og det har du ikke gjort. Det er klart, at juridisk, der skylder han nu de penge. Men mange vil nok sige, det er altså bankmanden, den professionelle, der har lokket den stakkels mand ud i det her. Han hæftede sig ved den besked, han fik, og troede på den, fordi du er professionel. Altså ikke særlig rimeligt, at han... Uretfærdigt. Det er uretfærdigt, der. Tusind tak, fordi du vil bruge tid sammen med os i dag. Jeg håber, vores lyttere har haft fået god indsigt fra det, du har hjulpet os med at svare på i dag. Og vi knokler videre med de her værdier i modvind, og en af dem er så retfærdighed. Jeg synes, vi fik dækket den godt i dag. Tusind tak. Ja, selv tak. Jeg synes ofte, det var en fin samtale. Husk, at du kan hjælpe Kristendemokraterne på stemmesedlerne, hvis du sender en sms til 1272 med teksten KD-valg, så kan du give os en underskrift. Tak for din støtte.